I november 2021 udgravede arkæologer fra Museum Odense en lille gravplads i Tietgenbyen, øst for Odense. Gravpladsen indeholdt blandt andet tre urnegrave, som dem vi ser bag ved os her, hvor to af dem indeholdt ekstraordinære genstande. I den ene blev der fundet en lansespids af jern, en jernkniv og rester af en skjoldbule, der tydeligt viser os, at her der taler om en våbengrav med datering på ca. 150 efter Kristi fødsel. Cirka en meter fra den her grav, der blev fundet yderligere en urne, som var rigtig ødelagt, men alligevel indeholdt nogle dragtspænder, en lille benkam og nogle andre smågenstande, der også placerer den her grav ca. 150 efter Kristi fødsel. Nedenunder urnen var der stukket en lille jernkniv ned i jorden, og da den jernkniv havde været inde omkring konserveringsafdelingen og blev udgravet og registreret, jamen så viste det sig, at på den ene side af jernkniv var der et sirligt fiskebensmønster, og på den anden side var der helt ekstraordinært en lille runeindskrift, der med alderen taget betragtning har vist sig at være en af Danmarks to ældste runeindskrifter overhovedet.